Oh, misty eye of the mountain below, keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over the ruined stone. This is to end in fire, and we shall all burn together. Watch the flames. Efter 2,5 år er Knud Rasmussen på vej hjem. Så længe ville det slet ikke have varet, hvis ikke Molke var blevet så syg allerede i starten. Besøg hos de nye mennesker, der sidder overstået, og svendestykke som polarforsk. Polarforsker er aflagt. Nu går det mod Danmark fra Kap Farvel på det engelske skib Fox 2. Med ombord befinder sig en grønlænder, som Knud Rasmussen har med sig hjem. Osakrat. Det er dig. Det er dig. Jeg er hernede. Styrer dig. Kør vores led. Oui, oui. Oui, kom så, Oni. Kom så. Oui, oui.